Eksponentiel vækst. Forskriften for en eksponentiel funktion, den generelle forskrift, den hedder f af x er lige med b gange a i x. Og nu vil vi undersøge, hvad der sker med funktionsværdien, når x får en tilvækst. Vi starter med, at x får tilvæksten 1. Så vi ser altså på, hvad sker der med funktionsværdien i x plus 1. Så jeg indsætter altså nu x plus 1 i stedet for x oppe i regneforskriften. Så står der b gange a opløftet i potensen x plus 1. Og så skal man huske tilbage på en potensregneregel. Fordi a opløftet i potensen x plus 1, det er faktisk det samme som a opløftet i x gange a opløftet i 1. Og den potensregneregel, som vi bruger, det er den, der hedder, at a opløftet i en potens n plus m, det er det samme som a i n-te potens gange a i m-te potens. Ja, jeg kan reducere lidt på det. F af x plus 1 er lige med. Nu kan jeg se, der står b gange a i x, men det er jo forskriften for f af x, så det er altså det samme som funktionsværdien i x. Og så skal det ganges med a i første, men a i første, det er jo bare a. Så her kan vi altså se, at når vi lægger 1 til x, så bliver funktionsværdien ganget med a. Vi kan også se på det, at fremskrivningsfaktoren, som jo er den nye funktionsværdi, altså funktionsværdien i x plus 1, divideret med funktionsværdien i x, den er lige med a. Det ser jeg ved at dividere med f af x her i den her ligning, så giver det jo a. Og lad os se på, hvad det betyder rent grafisk. Hvis jeg har min x-værdi her, så har jeg funktionsværdien i x her. Og så lader jeg x vokse med 1. Og her har jeg så funktionsværdien i x plus 1. Så det, der sker, det er altså, når x vokser med 1, ja, så bliver funktionsværdien ganget med a. Den vokser altså ikke med a, den bliver ganget med a. Så et andet sted, hvis jeg går 1 ud af x-aksen, så kan man se, at funktionen vokser vældig meget mere end her. Den bliver ganget med a. Lad os se på en mere generel funktionstilvækst, eller rettere sagt, lad os se på en mere generel x-tilvækst. Lad os se på, at vi får x-tilvæksten delta x. Så vi kigger altså på f af x plus delta x. Gør det samme som før. Vi sætter x plus delta x ind i regneforskriften, så det bliver b gange a opløftet i, og så skal man huske, at det er både x og delta x, vi skal have med herop. Og ved at bruge den samme potensregneregel som før, så kan vi omskrive det her til b gange a i x'te gange a i delta x. Og det her ser vi, b gange a i x, det er jo det samme som f af x, så f af x plus delta x kan altså skrives som funktionsværdien i x gange med a opløftet i delta x. Det vil sige, at fremskrivningsfaktoren, når x-tilvæksten er delta x, altså f af x plus delta x divideret med f af x, den er altså a opløftet i delta x. Og det kan vi også kigge på rent grafisk. Så jeg har altså min x-værdi og den tilhørende funktionsværdi f af x, og så giver jeg x en tilvækst på delta x, altså x plus delta x.
Og den tilhørende funktionsværdi er f af x plus delta x. Og så ser vi, at når x-værdien vokser med delta x, ja, så vokser funktionsværdien, eller den bliver, funktionsværdien bliver ganget med fremskrivningsfaktoren, altså a, opløftet i potensen delta x. Vi kan også se på et helt konkret eksempel. Lad os sige, at vi har funktionen g af x, som er en eksponentiel funktion, nemlig 10 gange 1,05 i x'te. Og nu ser jeg på, hvad sker der, hvis vi lader x få en tilvækst på, skal vi sige, 5. Så hvad sker der med funktionsværdien, altså x plus 5? Ja, fra før, så ved vi, at funktionsværdien bliver ganget med fremskrivningsfaktoren, som er a opløftet i delta x, men a var jo i vores tilfælde 1,05, og delta x var 5, så funktionsværdien bliver altså ganget med 1,05 opløftet i femte. Og det kan man lige regne ud. 1,05 i femte, det er 1,338. Og det betyder jo altså, at funktionsværdien vokser med 33,8% hver gang x-tilvæksten, eller hver gang x får en tilvækst på 5%.